heter Nettekys, og jeg er nøgen. Se min røv. Og jeg har en ven med i dag. Det er Palle Pindsvin, og han kommer fra Amerika, så han snakker ikke så godt dansk. Men vi må prøve at se, om vi kan forstå ham. Nå, Palle, hvad laver du her i dag? Ja, jo, jeg blev inviteret af dig, og jeg vil meget gerne være med i din program. Ja, og jeg hedder Palle Pindsvin, og jeg er med i hans program. Jeg elsker Nettekys, og nu voldtager Nettekys mig. Nettekys. Så fint op. Disco pogo, tralalalala. Disco pogo, tralalalala. Disco pogo, tralalalala. Disco pogo, tralalalala.